Jeg sad forkert i aften, og jeg har jo aldrig været her før, så jeg vidste jo ikke, hvor de kom hen, eller noget som helst, eller hvor jeg skulle sidde hen. Men der kom nogen, og jeg pyssede ind på dem, men jeg må godt skyde en stanghjort, eller en spidshjort. Og det var kun fuldskuffler, der stod der, men fuldskufflen den stod på 20 meter. Det var der flere af dem, der gjorde, men stanghjorterne stod længere bagud, så jeg kunne ikke skyde til dem. Og jeg måtte pyrse mig ind på dem, så det var ret svært. Og til sidst så fik de fornemmelsen af, at jeg var der. Men jeg sad midt i det hele, så løb de. Så det er lidt svært. Men i morgen har jeg fundet ud af, hvor jeg gerne vil sidde, og så sidder jeg stille. Og venter på, at de kommer, i stedet for at pyrse ind på dem. Det er for svært. Jeg har også forkert camouflage på i dag. Og jeg har 3D-tøj på, og det duer ikke til det her område. Så det var lidt ærgerligt. Men jeg havde den tæt på. Og jeg havde de der fuldskuffler, kunne jeg godt skyde til. Og det var lidt spændende. Hvis det ikke havde været en fuldskuffel, så havde jeg taget skuddet. Men det er typisk. Men det er lidt svært, når det er første gang, man kommer et sted. Man har aldrig været her før. Og man kender ikke terrænet. Og man får bare at vide, at man skal stille sig ud et sted. Eller sætte sig ud et sted, hvor man tror det godt selv. Og så skal man liste ud. Og så har jeg kamera med, og stol med, og alt muligt. Så det er lidt svært. Det er lidt svært. Men nu må jeg ikke skyde mere, så jeg er nødt til at give op. Lidt ærgerligt. Fordi det var tæt på. Jeg er fuldstændig færdig. Jeg har lige løbet 500 meter på maven efter en døgnhjort. Jeg så helt hernede. Så tænker jeg, nu vil jeg ikke have, at de ser mig, for det har de gjort alle de andre gange. Så nu møver jeg på maven hele vejen med buen. Og det gjorde jeg så. Og jeg kommer ind på 15 meter af en stor hjort. Det sidste stykke, der møver jeg sådan her. Så ser jeg, jeg kan godt, den ligger ned. Jeg vil ikke skyde den, når den ligger ned, så jeg tænker, jeg vil prøve at rejse mig op, og så vil jeg have ham til at rejse op. Jeg tror så, at hans hoved vender væk fra mig. Fordi jeg kigger, det er lidt svært at se, men jeg kan se sprosserne. Jeg synes, de vender den rigtige vej, så han kigger væk fra mig. Det viser sig så, at det gjorde han ikke. Så han kigger på mig imellem sivene. Så da jeg begynder at rejse mig op, så ser han på mig. Og så står jeg jo sådan her med buen, mens han kigger på mig. Og til sidst, så kan jeg ikke klare det mere. Jeg kan ikke klare at stå sådan der mere stille. Så tænker jeg, nu er min eneste chance at trække. Så rejser han sig op, så må jeg skyde. Men jeg var så færdig. Jeg rystede så meget i hele kroppen. Jeg kunne ikke få ordentligt hold på ham. Så han vender ryggen mod mig og løber væk. Og jeg tager ikke et skud, fordi jeg kan slet ikke. Jeg rystede helt vildt i kroppen. Så jeg er fuldstændig udmattet. Jeg har ikke sovet i nat. Kan jeg selvfølgelig ikke
ikke sove, når jeg skal på jagt. Jeg ved, hvor den ligger.
Som lige filmen også. Det ligger så ude i vandkanten der. Det var det, jeg skulle. Åh, det var da fint, mand. Og det er så udgangshullet, ikke? Nej, det er indgangshullet. Var det indgangshullet, det der? Den har været død længe, du. Den har været død med det samme. Hvad? Den har været død med det samme. Der er gået 1-2 minutter, så har den været død. Det er derfor, den allerede er hævet lidt. Rigtig fint skud. Godt sikkert skud, du. Ja, det er noget andet råvildt. Det var en smule mere. Åh, din bue, Steffen, imand. Det er indgangshullet. Nej, udgangshullet. Nå, var det udgangshullet? Det er udgang. Okay. Tillykke, Steffen. Tak. Hold nu op, hvor har det også været hårdt. En hård kamp. Ja, 8 gange. Ja, 8 dage. 2 gange om dagen. De første 5 dage var det 2 gange, ikke? Jeg har også været uheldig. Men i dag var jeg heldig, fordi der kom 3 ind, jo. Og så da jeg skal trække til den, kan jeg ikke trække min bue, fordi den er jo skruet helt op. Så jeg kunne ikke trække den. Jeg er frosset, og jeg er flad, altså fysisk. Og så lige da jeg skal til at trække, så kan jeg ikke få den op. Og så får jeg den endelig op. Og de to andre så det heldigvis ikke. Så det var helt perfekt. Jeg sagde, at den var stor. Den er godt nok flot. Den er meget, meget, meget flot. Den er også flot i kroppen. Og ja. Den er sindssygt flot. Ja. Er det der næsten et hjertestort? Prøv lige at se, hvor effektivt det er med sådan en bue. At der er gennemskud, og det er perfekt sat også. Det er altså bare super effektivt. Det er det altså. Det er det. Den har også stået inden for 1 minut. Herfra, ja. Ikke? Og den spænder ned 100 meter, og så er den simpelthen klasket sig. Fantastisk. Lave det der helt til trekant. Det er fine trekantskud, ja. Det er fuldstændig bare bedre at klippe af. Ja. Men nu er det jo første gang, man ser, eller jeg ser i hvert fald på sådan en med der ligger sådan nogle Men effektivt, hva', Jimmy? Det må du indrømme. Meget, meget effektivt. Sådan en pil, den er lydløs. Den fiser lige igennem kroppen på den, du. Og så ud på den anden side. Jeg må også bruge de gamle, de der 3 gamle, du har set nogle gange, som er en 7 år, ikke? Ja. Der står den sådan helt ud, ligesom et der står den sådan helt ud. Ja. Et stort æble. Ja. Prøv lige værk på tæten. Hvis vi lægger den her, hvis vi kommer her med den. Der. Så kan du ikke gøre meget mere. Så skal du herop og trække den ud. Og så skal vi af den op her. Så lægger vi lige den op og går. Kan du det? Ja. Jeg må ikke tage mere. Ej, hvordan skal jeg lige her igen? Ej, far, kan du ikke hjælpe? Jo, selvfølgelig. Ja. Er klar? Ja, vi tager den. Sådan. Så, far, kan. Er du glad? Ja. Er du glad? Nej. Det er også. Vældig. Jamen bare stå på afstand, skal jeg. Jeg er jo ikke færdig nu. Prøv at vise, at den stak ind i den der ballon. Og så skal jeg have den her ballon. Fjer du sådan her. Jeg vil bare lige se her. Der er jeg. Ramt lige i hjertet. Prøv at se. Øverst i hjertet. Ej, det er smukt. Det er fedt, hva'? Må jeg se, mor?